er slut med smilets by, og væk er det kritiserede bylogo, der havde et smil som udtryk. Nu har Aarhus fået et nyt engelsksproget slogan, Aarhus Danish for Progress. Det har kostet kommunen 1 million kroner, og nu skal virksomheder, institutioner, organisationer og borgere fremover bruge dette slogan i markedsføringen af Aarhus. Vi var med til et pressemøde på toppen af Aarhus. Aarhus har det, verden har brug for. Der er bare ikke nok, der ved det. Det var konklusionen, da byudviklingsekspert Greg Clark var på besøg her for et år siden i Aarhus. Og det er en udfordring, vi tager seriøst. I det seneste halve år har Aarhus derfor arbejdet intenst sammen med to London-baserede virksomheder, Goosebumps Brand Agency og Global Cities, for at udvikle et stærkt internationalt brand for Aarhus. Målet er klart. Det nye brand skal styrke Aarhus' muligheder for at tiltrække internationale virksomheder, medarbejdere, studerende og gæster. Aarhus er i dag i en livskarp konkurrence med byer i hele verden, når det gælder om at tiltrække og fastholde de bedste talenter, de sødeste gæster, de mest stræbsomme studerende, forskere og virksomheder fra verden omkring os. Og de er grundlaget for den vækst og den udvikling, vi gerne vil have i Aarhus. Og derfor er det her en rigtig spændende dag, og det er en rigtig god dag for Aarhus. Byprofilering er en investering. Hvis vi i fremtiden vil have råd til alle de ting, vi gerne vil have, et uddannelsessystem i international topklasse, daginstitutioner, børnehaver, en ordentlig omsorg for vores ældre, ja, så er vi pisket til at sikre, at vi har et godt grundlag til at bygge vores velfærd udefra. Og derfor er det nødvendigt, at verden får øjnene op for Aarhus' mange styrker. Verden skal simpelthen vide, hvad det er, vi har at byde på i Aarhus. På Aarhus Universitet har vi nogle særlige ønsker om at være i stand til at tiltrække de bedste forskere og de mest lovende unge studerende. Kort sagt, talenter fra hele verden. Vi ønsker nemlig at udvikle os til et globalt universitet. Men hvilke kvaliteter er det så, de bedste forskere og de mest lovende unge studerende rent faktisk søger? Det er naturligvis først og fremmest akademisk kvalitet. Det høje faglige niveau og de mange faglige muligheder, de stærke faglige netværk og samarbejdsmuligheder og miljøer, som skaber et dagligt dynamisk forsknings- og studiemiljø. Tillad mig også at tilføje, at det har været en fornøjelse for Aarhus Universitet for flere af mine gode kolleger at være med i udviklingen af det nye Citybrand. Selvom der var også et par udfordringer undervejs, og det var du også inde på, Jakob. Vi vil meget gerne fremadrettet medvirke til at sikre en synergi mellem det styrkede internationale billede af Aarhus, som både Aarhus Kommune, virksomheder og institutionerne rent faktisk tilstræber. Vi kan blandt andet tilbyde med en række faglige og markedsføringsmæssige tiltag. Hvis jeg skal nævne nogle enkelte eksempler på produkter i den forbindelse, som vi kunne tænke os at tage fat i, ja, så er det naturligvis de internationale messer i udlandet og internationale konferencer her i Aarhus. Det er oplagte områder for samarbejde. Aarhus er en by med store ambitioner for vores fremtid. Byen skal have flere indbyggere, flere studerende, flere boliger og frem for alt flere arbejdspladser. Det er, som vi alle er meget bevidste om, meget ambitiøse mål. Det er mål, der skal nås, og det bliver hårdt arbejde, mens kommunen og landet står for en af de mest alvorlige kriser i nyere tid. Det er en udfordring, vi ikke alene kan brande os ud af. Smarte farver og slogans gør ikke arbejdet for os. Alle vores fine ord og tanker skal følges op af handling, hvis Aarhus fortsat skal være en attraktiv og tiltrækkende by. Kulturhovedstadens investering Aarhus 2017 har potentialet til at være den løftestang, der skal være med til at løfte Aarhus tættere på sine mål. Den har potentiale til at skabe progress i Aarhus. Med Aarhus Danish for Progress har Aarhus sat ord på byens fælles ambition. Temaet for kulturhovedstadssatsningen er Rethink. Rethink og progress er hinandens forudsætninger, og kulturhovedstad og byprofilering arbejder for de samme mål. Det er et arbejde om mål, om vækst, internationalisering og et fast blik på at fastholde Aarhus som en attraktiv by.
Progress er målet, rethink er midlet.